Hej og velkommen til endnu en modding video, som i sidste uge, hvor vi lavede konfiguration, skal vi selvfølgelig igen lave konfiguration i den her uge, men det er så med lys, og jeg har jo sat lygter på den her i forvejen med de her transformgrupper, så det vil vi skifter lige til kamera her, bum, sådan der, for det er så vi sikre på, at vi ikke laver skrammel i det. Og så finder jeg de her, skal vi se, op på taget, ind i kabinen, der har vi jo så sat lygter til. Så det, den her video, den forudsætter faktisk, at I har set, hvordan man sætter lygter på inden fra datamappen af. For ellers så giver det her ikke mening. Men vi har lavet worklight her, så vi laver de her transformgrupper herop. 1, 2, 3, 4, de sidder der. Og det, hvad jeg gerne vil lave, det er, at vi har de her standardlygter, som jeg har sat på, og så vil jeg skifte imellem den her. Det er en Lizard lygte, og så har vi nogle Heller lygter også. Dem her. Sådan så man selv kan vælge, hvorfor nogle lygter man vil have op på taget faktisk. Det hvad vi skal gøre, det er jo er simpelthen ganske simpelt. Vi tager den her gruppe her, Light 1, eller transformgruppe, og trykker på Ctrl D for at duplikere den, så står den faktisk nøjagtigt samme sted. Jeg kalder den så bare Light 5 i stedet for. Og så går jeg lige her ind og så siger jeg import. Og så skal jeg lige finde den lygte. Den her, den ligger så her, kan I se. Data Shared Assets Light Lizard Working Light 04. Så den skal jeg lige have fundet ind i datamappen. Shared Assets, Lights, den var der, Lizard, og så hed den Working Light. I 19'eren, der var der oppe i toppen her, der var der sådan et dokument, så man kunne se alle lygterne, hvordan de så ud. Det er der desværre ikke i 22'eren. Det er lidt træls, når man skal sidde og mod, at man skal faktisk åbne hver en lygte for at finde ud af, hvad det er for en. Men det er sådan, det er. Det kan være, der på et eller andet tidspunkt, der er nogen, der måske laver det for os. Det vil være mega fedt. Vi prøver lige at tage den der Working Light 04. Dobbeltklik. Den skal ikke åbnes med den der. Nu trykker jeg jo forkert. Jeg skal ind i den her. Og der. Og så skal jeg. Der var den. Data. Assets. Assets. Det var fordi jeg var inde i den anden herinde. Det er en af de herinde. Og det var ikke der jeg skulle hente den. Så beklager. Lights. Lizard. Work Lights 04. 4, den var der, åben. Så ligger den hernede, så trykker jeg på den. Jeg kan godt være, den er markeret i forvejen, men jeg trykker på den alligevel, og så Ctrl X for at klippe, Ctrl V for at sætte ind. Og, jamen, den sidder jo sådan set ganske fint der, synes jeg. Og den går lidt langt ned i der, så det gør, vi lige skal rykke den transformgruppe en lille smule opad. Så det gør vi lige. Og måske er lidt tilbage, eller hvad? Ja, det skal vi altså ned igen. Dyk, dyk, dyk. Så ved jeg ikke, om det passer, men det ser vi jo lige, hvis vi nu tager og kopierer den der. Det gør det nok højst sandsynligt ikke. Så hvis vi nu starter med at gøre det, i stedet for at kun trykker på Ctrl D, så har vi duplikeret den der, den kalder vi så 8, og så sætter jeg et minus foran herhen. Så rykker den med modsat, helt over på modsat side. Sådan der. Hvis jeg så gør det samme en gang, så behøver jeg sådan set ikke. Jeg kan også nøjes med at så sige, den skal sidde der. Nu ved jeg ikke, om det kommer til at passe, men det håber jeg. Og så kalder vi den 6 i stedet for. Sådan der. 5, 6, sådan der. Så Ctrl D en gang til. Og det nåede ikke ret det. 6, og så kalder vi den der for 7. Og så kan vi faktisk sætte minus foran. Så må vi så lige flytte dem, så det passer selvfølgelig. Ups. Ah, det ser ikke helt, skidt ud. Så kan vi gå tilbage til den der, og så sige Ctrl D, og så sætte et fedt minus foran der. Bum, så har vi alle fire lygter på. Så kan vi selvfølgelig lige justere dem her, så det passer lidt. Den skal nok en lille smule den vej der. Lad os sige der, og så retter vi lige den der, og så skriver vi lige... Sådan der. Yes. Så har vi sådan set sat dem på. Så skal vi gøre det magiske her. Vi skal have dem til at gå væk.
dæk. Ud over dæk. Som her. Og den her ned, den skal vi selvfølgelig lige have skrevet 8 der. Sådan. Så har vi 4 ekstra lygter sat på. Så går vi over i XML'en. Og dem har vi her. Light 1, 2, 3, 4. Dem kopierer jeg lige en gang, og så går jeg herned. Sætter dem ind hernede. Ja, jeg kan også sætte dem ind under her. Det er jo lige mere praktisk. Så kan man bedre se. Sådan der. Og så skal jeg lige skrive 5, 6, 7 og 8. Og så hedder den jo Working Light 04 i stedet for 01. Så 4, 4 og 4, ikke 5. Ja. Og den der. Og inde i den her, der står der så godt nok, hvis man åbner den her XML-fil her. Det kan vi så lige prøve en gang. Så kan jeg få lov til det. XML-filen, så data, og så ind under shared, assets, lights, lizard, og så ned til working light 04. Working light 04, den har vi her. Der ligger en XML-fil her. Den kan vi lige prøve at højklikke, og så edit. Der står der light types 2, altså at den skal tænde som arbejdslys foran. Men hvis jeg ændrer det her, så kan jeg godt få den til at lyse som arbejdslys bagud til, i stedet for hvis man nu vil sætte nogen på bagtil. Så det kan man altså godt. Det er faktisk den her, der bestemmer, selvom der står noget andet noget inde i XML-filen herinde. Men vi er ikke færdige nu. Jeg ved godt, at nu har vi lige sat de lygter her på, men vi skulle have 3 eller 4 lygter mere på. Så vi hopper lige tilbage i... Hvorfor kævlen skal... Ja, der skal den der... Nå, det skal den åbenbart. Vi kopierer det. Vi tager nummer 5, og så siger jeg duplikér, og så kalder jeg den for 9, og så går jeg lige ind og siger import, og så er det en hellerlygte i stedet for. Så der skal vi lige en tand tilbage, og så heller working light square 01, den var der, åben, og den ligger så igen hernede, trykker på den, Ctrl X, sæt den ind herop, Ctrl V, og den passer selvfølgelig heller ikke, og nu kan jeg ikke huske, om jeg har lavet fejlen. Det tror jeg faktisk... Nej, det gjorde jeg ikke. Det er vigtigt, at man husker at tage fat i den her, når man rykker på lampen, og ikke i den der. Fordi den der, den skal også rykkes lidt smule op, så det er her, man gør det. For ellers så passer det ikke. Og den her, den skal rykkes pænt meget op, kan jeg se. Den skal helt deroppe og sidde. Og lidt ind der, sådan. Og... Den sidder jo sådan set meget fint der. Så tager vi bare og trykker på 6, og så trykker jeg Ctrl D. Og så kalder vi den for 10. Dyk, dyk. Sådan, og så kan jeg sådan set trykke på den der, og så kan jeg Ctrl C. Ctrl V. Ah, det passer ikke. Tilbage til den der. Nu gør jeg lige lidt på en lidt anden måde den her, end jeg gjorde første gang. Fordi første gang, der duplikerede jeg bare alle. Det gør jeg ikke nu. Se, så tager vi højden. Det er Y. Og den kopierer jeg. Ctrl C. Herned. Ctrl V. Sådan. Så sidder den i samme højde. Og så skulle den rykkes en lille smule tilbage også. Det er så X. Eller så var det ikke X. Det er Z. Så Ctrl. Markerer den der. Ctrl C. Herover. Ctrl V. Sådan. Jeg ved ikke, om den sidder. Og den. Det kan man altid finjustere, hvis det er. Så sætter jeg mig på den her, så Ctrl D, og så sætter jeg bare et minus der. Bum. Og hen til den første. Ctrl D, og et minus ind. Sådan der. Så har vi de lamper på. Så skal vi igen lige lave det magiske trick. Slet. Og så skal vi lige have omdøbt dem her. Den der, den skal hedde 11. Og den der nede, den skal hedde 12. Sådan. Nu har vi sat lamperne på. Nu mangler vi bare at sige, det punkt her, det kalder på den lampe der. Så nu skal vi ind i XML'en. Vi har lavet de første 4 der, og så har vi 4 mere hernede. Og så skal vi have 4 mere. Så jeg markerer de sidste 4 her igen. Ctrl C. Ctrl V. Og så er det igen
nummer 9, 10, 11 og 12. Og så skal den jo hedde, fra 9'erne, der er det Hella. Hella. Og det skal de alle sammen hedde hernede af. Hella. Hella, Hella. Nej, det hedder det ikke. Sådan der, Hella. Og det skal staves rigtigt, for ellers virker det slet ikke. Og så den sidste. Og så skal jeg lige se, hvad hedder lampen. Den var der. Den hedder, det var ikke den der. Hvorfor? Oh, det er det, der ligger øverst der. Den hedder Hella Working Light Square 01. Så det skal vi have skrevet her i Working. Det kan da godt være, at vi lige skal gå over i folderen her i stedet, for det kan godt være, det var lidt nemmere. Dyk tilbage, Hella og Hella Working Light Square 01. Der er der, så kan I se, der er to forskellige XML-filer. En tilbage på og en til foran. Så, sådan kan man også se, så kan står der Light Types 2 til fronten, og hvis vi tager den anden, det var ikke sådan, at vi gjorde det, vi tager den der, så står der Light Types 1, men I kan også selv gå ind og bestemme det. Men, nu driller det mig lige lidt smule her, vi tager den der, og så trykker jeg her en gang, så markerer jeg bare navnet, Ctrl C, over i XML-filen herover, og så skal jeg jo have her, nummer 9, den skal hedde, sådan der i stedet for, eller Working Light Square, underscore 01, front. Sådan der. Tjekker vi lige en gang. Det var ikke der, vi gjorde det. Vi gjorde sådan der. Og så tager vi den der. Underscore. Yes. Godt. Så mangler vi at skrive det ind i 3D-mappingen hernede. Så vi ruller ned i bunden. Og så finder vi den, der hedder Light, der, den der, og det kopierer vi simpelthen, copy, sæt ind, det gør vi to gange, sæt ind, og så retter vi lige nummeren her, 5, 6, 7, 8, 9, 10, og 11 og 12, og så er det fortløbende nummer igen, her, jeg kan godt lige gå og tjekke Light 5, så nu trykker på Light 5, der den hedder, 0, 0, 7, 2, 5, 4. Hvis nu retter det sidste tal her, 4, og der kan jeg så køre det ud af 5, 6, 7, 8, 9, det var ikke 9 det der, og 10, og 11. Og så kan jeg lige lave krydstjek, sige Light 12, hvad hedder den? Ups, Light 12, den hedder 11 til sidst. Perfekt, vi trykker gennem der. Vi går herover i XML her og trykker gennemgang. Men nu sætter alle lamperne jo på traktoren, og det ville jo ikke være så fedt. Så nu skal vi op og lave en designkonfiguration herop. Vi ruller op til den, vi har lavet sidst. Nummer 2, tror jeg den hedder. Helt op i toppen, mener det var. Var det ikke det? Jo, den er der. Og så skal vi lave en mere. Og det vil så sige, at jeg kopierer den her. Ctrl C, sæt ind, og så kalder jeg den 3, og så i stedet for name, så kalder jeg den light. Så skal vi have den nederste linje der, den der, Ctrl C, der, og så trykker vi 3, så har vi startet og sluttet, den kan I se, så bliver den sådan en sjov farve der. Så skal vi igen have den første her. Jeg kopierer lige den her, fordi så er det lidt nemmere for os at komme videre derfra. Sæt ind, og så siger jeg 2, eller ikke 2, men 3, 3 og 3. Og så skal den jo ikke hedde no name, den skal hedde no light. Og den koster ingenting. Den kan vi så kopiere videre, og så siger vi... Op, det var ikke forkert, det var forkert det der, undskyld. Ups. Sådan der. Vi kopierer den der. Ctrl C, sætter ind, og så kalder vi den light 1, og den skal koste 1000. Og så er det, vi skal gå ind og sige, vi går tilbage til den her, ups, den der, og så skal vi alle dem her, skal vi gøre visibility, dem skal vi fjerne. Sådan der.
hele banden. Og nu er det her jo så lygter i datamappen. Jeg skal nok lave en video på, hvordan man laver lygtekonfiguration med lygter, der ikke er i datamappen. For eksempel de her cargo-lygter og luminator-lygter og hvad vi ellers har af sjove ting at sige. Men nu har vi fjernet dem, der skulle lige huske at trykke gem. Og så kan vi sådan set bare skrive light 1. Nu tager vi lige herop. Skal se en gang, skal vi lige have brugt sådan en linje der, object change. Skal lige bruge en enkelt der, Ctrl C, og den sætter vi så ind der. Og så kalder vi den bare light 1. Det vil sige, den der, den kommer ikke, den skal ikke hedde light 1, for så hedder 2, der hedder det, det duer ikke. Så kalder vi den work light 1. Sådan der. Så skal den vise lampe nummer 1, og vi skal lige have nogle flere med, kan jeg se. Ctrl C. Her. Vi skal have 2, 3 og 4, og så retter vi lige en gang her. Dyk, dup, dup. Og så hele den tekst her, den har vi lavet, den kan vi kopiere. Ctrl C. Sæt ind. Og så kalder vi den worklight 2. Og så kalder vi den 5, 6 og 6, 7 og 8. Og så kopierer vi bare hele møjet en gang til. Dyt. Ctrl C. Ned her. Sæt ind. Worklight 3. Sak. Og 9, 10, 11 og 12. Så har vi faktisk lavet konfigurationen nu. Vi kan lige tjekke en gang. Den der starter og slutter. Starter og slut. Starter og slut. Starter og slut. Og starter og slut. Vi trykker igennem. Så er det jo moddesken, vi skal have fat i. Jeg tror faktisk, det er... Det var faktisk den her. Der skal vi lige have kopieret et par stykker af dem her. Ctrl C. Fordi vi skal have den der configuration, den øverste. Det var ikke den der, vi skulle have fat i. Og heller ikke den der, den lukker vi lige med det samme, men der skal vi ikke gemme noget, nej. Og den der skal vi heller ikke gemme noget, nej, fordi det er in-game lygter, dem skal vi ikke pille i. Herover tilbage igen, og vi har jo den der, der hedder no light. Så konfiguration, no light, den markerer jeg her. Ctrl C, over i moddesken, og så skriver jeg herop. No light, og så kan man gå ind og skrive lidt pænere her. N-O-L-A-D-D-D-D. Sådan der. Og kopierer vi. Og så skal vi have worklight 1, 2 og 3. Og så hopper vi lige tilbage i den der. Og så tager vi lige worklight 1 der. Ctrl C. Tilbage igen. Det var derop. Og så herunder worklight der. Og der. Og der. Og så skal vi selvfølgelig ændre numrene. 2. Og 3. Og det samme hernede under. Så skriver vi. Og vi skal med stort, så det er rigtig pænt. Worklight mellemrum 1. Og så kopierer jeg der bare den linje der. Ctrl C. Hernede. Ups. Og må jeg se, om det virker, som det skal. Og sæt ind. Og sæt ind. Døb. Og. Sådan der. Og der, den er også gemt, så mangler vi lige at tjekke her over i 3D, eller i Giants Editor, gem. Så hopper vi lige til bogs til den her, og så hopper vi ind i spillet. Og I kan faktisk også sætte lygtekejler på, hvis I vil det. Altså sådan, så det lyser, der kommer ekstra lys, en ekstra lyskejle på. Som hvis man sætter lygterne på, hvis man ikke har lygterne på, så kommer der ikke en ekstra lyskejl. Fuldstændig på samme måde. Jeg kan lige prøve at ganske kort lige fortælle det. Nu skal lige finde min John Deere her. Jeg har 2 der. Det er lidt. Og så håber jeg, at det virker nu. Ellers må vi selvfølgelig lige ind og fejlfinde. Det er som vi plejer, hvis der er et eller andet, så går vi selvfølgelig ind og fejlfinder. Og så ser vi, hvad vi kan finde ud af ved det. Lige lute. Nå, det er den lidt længere om i dag. Det kan også være, der er en fejl i den. Jo. Det ved man aldrig, når den er i gang. Så længe den kører heroppe, så... Og hvis I skal vide noget om det her, så skal I gå ind og se videoen omkring developer.
Controls. P. Traktor. Hen igen. John Deere. Det må være den der. Der er et eller andet her, der ikke lige passer. Men vi prøver lige at se. Der står no lights i hvert fald. Så kom der nogle arbejdslygter på der. Der kom nogle flere arbejdslygter på der. Eller nogle andre. Så vi prøver lige at købe den. Vi køber den. Og vi køber den. Og så tjekker jeg lige konfiguration. Light. Nå, vi prøver lige at kigge en gang. Konfiguration. Ah, vi mangler jo den der op. Den har jeg ikke fået med. Jeg har jo den der, den der, den der og den der. Men jeg har ikke den anden. Selve navnet. Vi har jo kun den der. Så vi skal lige have en mere her. Ctrl C. Sæt den ind. Og så er det den her op. Og den hedder bare konfiguration light. Ctrl C. Ind her. Det var, hvorfor satte jeg den ind? Det var den der, ikke? Jo, det var. Og så den der. Den skulle måske også have et work light et eller andet sted. Men nu gemmer vi lige en gang. Og så går vi her ind. Det kan vi så ikke. Fordi det kan den ikke finde ud af. Der skal man simpelthen helt ud af spillet, desværre. Så det er vi nødt til. Og så ind igen. Men når det kommer til konfigurationer, så kan man ikke bare den lave den her refresh. Som det her. Der er man simpelthen nødt til at gå ud af spillet og ind igen. Men det er nok ikke noget, der er for mig. Der er det ikke det, der tager allerlængst tid. Sådan der. Og så håber vi, at den kører allerede derop, så det skal nok gå. Ja, den er der klar. Bum. Tryk på P. Tjek det. Ind i den der. Og der. Vi tager lige den der frem. Så tjekker vi lige, at der ikke er nogen. Kom lights, kan I se. Der skal måske stå work lights i stedet for. Men det ser sådan set rigtigt ud. Så vi prøver lige at købe den der. Vi køber lige den der. Jeg tror ikke, den gemte det sidste gang. Ellers, hvis den har gemt, så står der 6 traktorer deroppe. Sådan der. Og op til shoppen. Der står simpelthen 3 forskellige traktorer der. Vi prøver lige at bore i gang med den der. Det virker sådan set rigtigt. Vi tager lige den næste. Det virker det samme også. Og så tager vi lige den sidste. Det virker godt. Jamen ved I det, hvad? Det er jo bare mega fedt. Sådan kan I lave light konfigurationer. Med in-game lygter, skal jeg lige huske at sige. Jeg skal nok vende tilbage med en video med lygtekonfigurationer på et eller andet tidspunkt. Jeg har jo lavet en John Deere, hvor der sidder nogle dominatorlygter på, og så har jeg jo lavet min Fendt der, hvor der sidder nogle cargo-lygter på. Og så kan jeg ikke huske, om jeg har flere. Men så skal jeg nok vise, hvordan man sætter dem på, fordi de er jo, der skal man lige konfigurere det en lille smule mere, som man skal med de her in-game-lygter. In-game-lygter er jo mega nemme at sætte på og få til at lyse i sidste ende. Men det skal jeg nok komme ind på, og jeg skal nok vise jer det. Jeg håber, I kunne bruge videoen her til noget. Smid en, et like. Det betyder bare, at I kan lide videoen, og I gerne vil se mere af den slags her. Det sidste, jeg har at sige, det er, kan I have det godt, indtil vi ses igen. Hej med jer.